Sol- og måneformørkelse. Ekliptika er den bane om solen, jorden og til dels de andre planeter følger. Den hælder 23,5 grader. Det er på grund af ekliptika, at det ser ud som om solen ændrer sin position fra vinter til sommer. En solformørkelse opstår, når månen i sin bane rundt om jorden er i fasen nymåne. Altså når månen befinder sig mellem jorden og solen. Den næste totale solformørkelse er den 20. marts 2015. Nymånen er den af månens faser, hvor månens lysstyrke set fra jorden er mindst. Det vil sige, når månen er placeret mellem jorden og solen. Fra nymåne til fuldmåne vil lysstyrken af månen være tiltagende. Fuldmåne er en månefase, som optræder, når månen står på den modsatte side af jorden i forhold til solen. Hvorfor er der ikke måneformørkelse ved hver fuldmåne? Grunden til, at der ikke optræder en måneformørkelse ved hver fuldmåne er, at månens bane om jorden og jordens bane om solen hælder godt 5 grader i forhold til hinanden. Kun når det er de to skæringspunkter mellem de to baner er på linje med solen og jorden og månen, kan en måneformørkelse opleves. Årsagen til, at der ikke er solformørkelse ved hver eneste nymåne, skyldes, at månens bane omkring jorden hælder en lille smule i forhold til jordens bane omkring solen. Man skiller hovedsageligt mellem 3 slags solformørkelser: total, ringformet og partiel, som er delvis solformørkelse. Ved total solformørkelse er, når månens kerneskygge når helt ned til jordens overflade og forvandler dag til nat for en kort stund. Solformørkelser betragtes sjældnere, fordi når der er solformørkelser, er det ikke alle, der kan se den. Det er kun en brøkdel af jordens befolkning, der kan se den. Dette skyldes, at når månen blokerer sollyset, kaster solen kun lys på cirka halvdelen af jordens overflade. Måneformørkelsen kan altså ses af den befolkningsgruppe, der er på den modsatte halvdel af jorden. Solformørkelser betragtes altså for at være sjældnere, fordi den ikke kan ses af så mange. Ved en total solformørkelse bevæger månen sig fuldstændig ind foran solen og dækker herved solskiven helt. Denne effekt kan kun opleves i totalitetszonen. I resten af månens skygge vil man opleve at solformørkelsen som partiel, altså hvor månen kun delvis går ind foran solen. Månen tager kun en bid af solskiven. Betegnelsen total benyttes altså både til at betegne denne specifikke type af solformørkelse og til at betegne den potentielle totale oplevelse, som altså kun vil kunne opnås i et begrænset område i hele månens skygge.